Hey, kan du ikke gemme den? Ej, jeg har lige slettet den, mand, fordi... We're at track number 9. Wow, we're at track number 9. Ej, pisse, det var da smakker, at det viste af det. We're at track number 9. And? Hopefully. Oh nej, jeg gør det forkert, ikke? Ja, det er ikke. Det må jeg ikke sige. Det kan jeg ikke sige. Ah. Sidder lige her. Vi glæder os til at præsentere albumet for jer. We're looking forward to presenting the album for you guys out there. Peace.